Velkommen til præsentationen her, hvor du skal høre om to tekstanalytiske retninger, der står i modsætning til hinanden. Det handler om nykritikken, og det handler om dekonstruktionen. Først skal du høre om nykritikken, som er en tekstanalytisk retning, der opstår i USA i 1930'erne. Den opstår blandt andet, fordi at der i 1930'erne opstår en ny form for litteratur i USA, som vanskeligt er at læse biografisk. Det er en lyrik, som er vanskelig og indviklet, og som ikke har nogen spor af forfatterens liv på forskellige måder. Det gør, at nykritikken sætter fokus på, at man skal læse teksten og kun teksten. Det fører frem til en ny måde at læse tekster på, som man kalder nærlæsning, hvor man prøver at forklare så mange elementer i teksten som overhovedet muligt. Når du i forbindelse med analyser af litterære tekster blandt andet bliver bedt om at vise, hvor det står i teksten, så er det på grund af nykritikkens indflydelse. Nykritikken rummer en række forestillinger om relationen mellem værk og forfatter, som adskiller sig fra den biografiske måde. Helt grundlæggende kan man sige, at nykritikken siger, at digterens liv, forfatterens liv, skal ud af vores beskæftigelse med værkerne. Og det skal det, fordi at nykritikken mener, at det vi møder i værket ikke har noget at gøre med de personlige, specifikke erfaringer, som digteren har gjort sig i sit liv. Grunden til det er, at det vi møder i teksten, i værket, det er nogle elementer, som har været igennem en almengørelse i kraft af sprogets strukturer. Erfaringerne bliver afprivatiseret på den måde, at de personlige erfaringer, de specifikke erfaringer igennem sproget bliver transformeret til noget, som kan udgøre et fælles helhed og en fælles enhed, som vi kan beskæftige os med. Man er ikke interesseret i, hvad forfatteren egentlig ville med teksten. Man er ikke interesseret i forfatterens intention med teksten. Man er interesseret i det, man møder i teksten og teksten selv. Tilsvarende gælder det, at læserens individuelle liv faktisk heller ikke har nogen betydning for vores forståelse af værket. Fordi når læseren læser teksten, så sætter læseren parenteser sine egne særlige erfaringer og ser det, som er alment og generelt i den konkrete litterære tekst, som vi har foran os. Derfor opererer nykritikken med en forestilling om, at værket udgør en autonom enhed. Det betyder en selvstyrende eller selvregulerende enhed, og med det mener nykritikken, at der ikke er noget ude for værket, som kan forklare de elementer, som vi finder i værket. Vi skal holde os inden for værket, og det værket fortæller os, det vi kan møde i værket selv. Derfor så opererer nykritikken også med en idé om, at det vi møder i værket er et objektivt korrelat. Det er noget, som vi kan være fælles om, og noget, som alle objektivt set, neutralt set, kan være enige om, at vi er fælles om. Noget, vi kan relatere til alle sammen. Den her måde at opfatte værket på som en autonom enhed, der rummer et objektivt korrelat, har betydning for den tekstanalytiske måde, man arbejder på i nykritikken. Og det skal du nu se i to forskellige modeller. Den ene model kaldes pyramidemodellen, og den opererer med en forestilling om, at der er en fælles mening, en idé i teksten, og den idé, den så at sige, bygger ovenpå en række forskellige elementer. Nykritikken kalder de her elementer for tekstens materiale. Det er det, som den er bygget op af. Det er det, som værket står på, kan man sige. Og det, som værket står på, det er jo blandt andet sådan noget som de forskellige ord, som vi møder i teksten. Det er sætningerne og den måde, de er bygget op på. Det er den måde, sætninger giver os blandt andet et billede af det miljø, som det udspiller sig i. Det giver os et billede af de personer, som vi møder i teksten på forskellige måder. Alt det her, det er det, som nykritikken kalder tekstens materiale, og den måde, det står i forhold til hinanden, den måde, vi fra sætningerne danner os billeder om personerne, og fra personerne danner os særlige forestillinger om, hvordan vi skal forstå sætningerne, kalder nykritikken for strukturen i teksten.
Og nykritikken er interesseret i, hvordan struktur og materiale tilsammen er med til at give os en forestilling om idé. Når pyramidemodellen hedder en pyramidemodel, så er det fordi, at den opererer med en forestilling om, at vi kan bevæge os 2 veje, når vi skal arbejde analytisk med teksten i pyramiden. Vi kan enten bevæge os fra ideen til delene i teksten. Det gør vi, når vi læser en tekst, og vi for eksempel med titlen eller de første par linjer i et digt, får en samlet forestilling om, hvad digtet betyder, hvad det rummer af mening. Og ud fra den samlede mening eller idé, som vi forestiller os, at teksten kan rumme, så lægger vi de forskellige delelementer, som indgår i teksten fast, og vi forstår deres betydning ud fra den idé, som vi tænker, at teksten rummer. Det er altså den ene vej, man kan bevæge sig fra ideen til delene. Og den anden vej, man kan bevæge sig, er fra delene til ideen. Det er det, vi gør, når vi sidder med en tekst, hvor vi synes, at det er meget underligt. Vi kan ikke rigtig forstå, hvad teksten vil sige. Og der er vi nødt til sådan møjsommeligt eller langsomt, ud fra de ord, sætninger, beskrivelser af personer og miljø blandt andet, som vi møder i teksten, og bygge fundamentet op. Vi er nødt til stille og roligt at bygge det grund op, på baggrund af hvilken vi kan danne os en forestilling om, hvad der er den samlede idé og mening i teksten. Det er altså den ene model, pyramidemodellen, hvor vi kan bevæge os fra ideen til delene, eller fra delene til den samlede idé i teksten. Den anden model, som vi skal stifte bekendtskab med her, kalder man lavmodellen, og den er lidt mere systematisk i sin måde at tænke det på. I lavmodellen bevæger man sig gradvist nedefra og op igennem modellen, sådan at man nede fra de nederste lager, fra de mindste detaljer af teksten, kommer op til det, som er tekstens samlede idé eller udsagn. Her starter man med at kigge på de grafiske lag. Det er altså de ting, der vedrører noget om opsætningen og typografien af teksten. Her er det ofte lyrik, vi har at gøre med, eftersom at det er i lyrikken, at man især bruger det grafiske til at fremhæve forskellige elementer i teksten, til at lægge vægt på forskellige delelementer i teksten. Det grafiske lag er det, der er i øjnefaldene, når vi kigger ned over teksten. Men udover det er der også et lag, som er i ørefaldene, og det er det, man kalder lydlaget. Det er der, hvor vi har at gøre med rim og rytmer og de forskellige lydord, der indgår i teksten. Altså ord, hvor man kan sige, at klangen af ordet er med til at skabe noget særlig betydning i teksten. Det er ofte sådan, at der er en sammenhæng mellem de ord, som træder frem og vægtes i opsætningen og typografien, altså det grafiske lag, og så de ord, som vi lægger mærke til her, når vi er inde i lydlaget og kigger på det. Det næste lag, som vi kigger på, når vi arbejder os op igennem lavmodellen her, er betydningslaget. Det er det, der har at gøre med ordene og deres betydninger, både deres grundbetydninger, altså deres denotationer, og deres medbetydninger, altså deres konnotationer. Og det, som har at gøre med, hvordan ordene er sat sammen i sætningerne, altså den syntaks, som ordene indgår i. Også her gælder det, at det ofte vil være sådan, at nogle af de ord, som vi får særligt øje på hernede, og som vi kan høre, har en særlig betydning i teksten, også de ord, som vi undersøger i det her lag. Vi kigger på, hvad er ordenes grundbetydning, hvad er deres medbetydninger, og ud fra det danner vi os så en forestilling om, hvordan de på forskellige måder bidrager til det næste lag, som er det her, som her kaldes verdenslaget, som er der, hvor vi går ind og kigger på personer, miljø, handlinger, motiver osv. Og ser, hvordan en række, for eksempel beskrivelser af en bestemt person, fører frem til et bestemt billede af den person, og vi her har en række, for eksempel adjektiver, som beskriver personen, som er med til at danne os et billede af den person. Men det kan også være andre ting, som peger frem imod, for eksempel et fælles motiv i teksten. Når vi har beskæftiget os med det og kigget på det, så går man videre til det næste lag, som handler om synspunktslaget, som handler om, hvordan bliver det fortalt. Hvad er det for en fortællerstruktur, som vi har at gøre med i teksten? Fordi fortællerstrukturen har betydning for den fremstilling, som vi møder, og har betydning for, om fortælleren står inden for de ganske bestemte valg, der er truffet undervejs i teksten. Når vi har
bevæget os igennem alle de her forskellige trin, så er vi nået dertil i arbejdet med teksten, hvor vi kan komme frem til det, man kan sige sådan, at den samlede idé, eller samlede udsagn i teksten, den samlede betydning i teksten. Så her arbejder vi os altså systematisk op, helt nede fra det grafiske, og så op til det, som er den samlede idé, samlede tema. Dekonstruktionen udfordrer nykritikkens fælles forestilling om, at man kan nå frem til en samlet idé med teksten. Det gør dekonstruktionen blandt andet med afsæt i en kritik af den sprogopfattelse, der ligger bag nykritikken, den strukturalistiske sprogopfattelse. Derfor skal vi lige kigge kort på den strukturalistiske sprogopfattelse og på den kritik af den strukturalistiske sprogopfattelse, som kommer frem i det, man kalder poststrukturalismen, som dekonstruktion bygger på. Strukturalismen opererer med en forestilling om, at vi i vores sprog har et række tegn, der har en betydning. Tegnene har betydning, og selvom betydningen i det her tegn, selvom betydningen måske i sig selv er et tegn, så er det muligt i forhold til den strukturalistiske tankegang at beskrive den måde, relationen mellem tegn og betydning udspiller sig på inden for et ganske bestemt sprog. Altså i stand til at beskrive de betydningsregler, der gælder for, hvordan der skabes betydning i sproget. Det er blandt andet det, der kommer til udtryk i lavmodellens forestilling om, at vi kan fastlægge nogle forbindelseslinjer, nogle klare forbindelseslinjer mellem de forskellige sproglige elementer, der indgår i teksten. Den poststrukturalistiske kritik af den her tanke lyder nu, at de her betydningsregler, som man prøver at fastlægge i strukturalismen, faktisk selv også er tegn. Det er et særligt tegnsystem, nogle særlige tegn, som vi bruger til at beskrive sprogets betydningsregler. Og når det forholder sig på den måde, at de her betydningsregler selv er tegn, som så henviser til en anden betydning, som i sig selv er tegn, som igen henviser til noget anden betydning, som igen er et tegn, så må det være sådan, siger poststrukturalismen, at det faktisk ikke er muligt at fastlægge de her betydningsregler entydigt. Betydningsreglerne er flertydige. Vi er ikke i stand til at sige helt specifikt, hvad tegnet betyder. Og det har betydning for, hvordan man opfatter tekster, fordi det vil sige, at det faktisk er muligt, sådan tænker dekonstruktionen, at arbejde med to forskellige parallelle tolkninger af teksten, men som kommer frem til to vidt forskellige resultater. Sådan at der altså er en læsning herover, som giver en forklaring af de forskellige elementer, vi møder i teksten, og en anden læsning herover, som er lige så god og giver en anden forklaring af de forskellige elementer, der indgår i teksten. På den måde udfordrer dekonstruktionen nykritikkens idé om, at der er et idé og et tema og et udsagn i teksten, men siger, at der faktisk kan være flere og modstridende forskellige tolkninger af teksten.